Velkommen til Filmmaskinen. Vi underviser i alle aspekter af det at lave fortællinger på film. Hvis man bor i Nordjylland og drømmer om uddannelse og karriere, der har med film at gøre, så er Filmmaskinen det rigtige sted at være. Filmmaskinen startede i 2013 som et talentforløb med 7 workshops for unge i alderen 17-25 år fra hele regionen. Men gennem årene har vi udviklet os en del, og Filmmaskinen kalder vi nu for den nordjyske filmskole. Talentforløbet er vokset til et filmgrundkursus, FGK, med 14 workshops, og vi har en hel masse andre aktiviteter. Kamera Klar er et pop-up filmhold og filmhygge for unge under 17 år. Klaptræet er et filmhold for unge fra 13 til 17 år. En dag med film er en workshop for udskolingsklasser. Der er sommerskole, vi kalder kulturcamp. Vi har visninger, workshops og filmforløb for børn og unge i hele regionen. Vi har også samarbejdsprojekter med andre nordjyske aktører, blandt andet projektet Ensomme mig med Brønderslev Forfatterskole og Headspace i Aalborg. Filmmaskinen samarbejder med en lang række folkeskoler, ungdomsuddannelser, efterskoler og ungdomsskoler i hele Nordjylland. Derudover har vi projekter med andre nordjyske aktører, der arbejder med unge, kunst, kultur og talentudvikling. På national plan samarbejder vi med professionelle filmfolk, de øvrige filmvækststeder, flere filmfestivaler og produktionsselskaber. Sammen holder vi nu 108 dage med aktiviteter hvert år og med 1419 aktive deltagere. Derudover når vi ud til en stor gruppe mennesker, som inddrages i filmens tilblivelse og som bliver publikum til de færdige film. Det her er Filmmaskinen, den nordjyske filmskole.